Hej og velkommen til den her video. Jeg vil sige, at jeg har rundet 15 abonnenter. Jeg lige starter jo sådan næsten. Ja, og I nok så ser jeg har rundet 15 abonnenter. Så i dag skal vi lave noget meget ikke uhyggeligt, men kan man sige irriterende. I kan godt se, at der står 2 mælk og en skål her. Og i dag skal vi lave chilikugler for, kan man se ham der drengen der, Chili Claus der. Vældig dejlig der. Ja, det er min lillebror. Der er sådan en Chili Claus. Du kan høre min lillebror, det er mig. Der er sådan en Chili Claus der. Så er der, det er vindstyrke 6, nej 9. Det er vindstyrke 9. Han er ret bange. Jeg ved ikke hvorfor. Lillebror græder. Fuck det. Og jeg skal ikke pille mig i øjnene, hvis jeg lige rører ved det der chili der. Så ja, lad os til at komme i gang. Jeg skal fortælle jer, reglerne er. Det første vi gør, at Du skal tage så mange som muligt som dem her og spise. Og så hvis du har drikket noget af din mælk, så er du tabt. Er du forstået? Og hvis du spytter den ud, så er du også tabt. Og der er ikke noget straf for det. Men det skal ikke være en smoothie. Men det skal ikke være en Nej, smoothie. der er ikke straf. Nå, man har bare tabt. Så vi tager bare en, og så går vi i gang her. Okay. Jeg er både Skål. mit hals. 3, 2, 1. Den er stærke. Wow. Nu begynder det. Ja, men det er ikke så meget. Det er ikke noget stærkt. Mm. Jo. Nu sluger den. Prøv at sluge. Jeg har ikke gjort. Kan du mærke det? Kun en lille bitte smule. Det er min anden. Også mig. Husk at bruge at tælle, hvor mange jeg har fået. Jeg gør mine fingre. Det er min tredje. Også mig. Nu ved jeg. What the fuck? Det er Det her Chili Claus. Og jeg tror, han er en klovn. 4. 4. Det er mega lækkert. Jeg synes bare, ja. Men jeg kan godt klare det. Okay. Der. 5. Der er 5. 6. Nej, det er ikke din 6, vel? Jo, jeg har 2. Først slug dem, og så færdig. Okay. Det er nummer 6. Ja. Number 11 done. Han vil bare gerne have en chips. 7. Nu begynder jeg at knap. Første gang. Så kan jeg tænke mig. 9. 9. Fuck. Ja. Jeg skal klare det her. Du må bare drikke mælken, når man er færdig. Har du frugten? Jeg tager bare en for at være klar.
10. Yes. Min liv er bare... Det er meget grav, men lige meget. Undskyld. Jeg blev mig. Elve. Færdig. Nu vil jeg gerne drikke vores mælk. Jeg spiller det. Jeg kan prøve. Nej. Var det stærkt? Lille smule. Ej, var det ikke stærkt? Ikke særlig meget. Jeg synes, det var mega stærkt. Siger der lejrbål i halsen. Jeg vil gerne have dem på 15 i stedet for 9. Fordi... Jeg tror, fordi det var ikke stærkt i starten, fordi at Der tog vi kun 1. når man sluger den, så bliver den stærkere og stærkere. Det er bare sådan noget normalt. Men nu sidder den ikke på mine læber, men sidder på min hals. Den sidder på min hals og lidt læber og tunge. Og det er tørt, det sidder bare på mine læber. Jeg drikker ikke Men mere han end synes bare ikke. jeg drikker ikke mere end for YouTube. Vi har vundet. Vi har vundet. Og det med en straf. Så burde jeg skulle have straffen, på grund af at du skulle den sidste først. Jo. Fordi jeg vandt næsten. Selvom jeg drak min mælk, det kunne man også til sidst. Jeg vandt, fordi jeg tog den sidste først. Du skal spise 2. Du skal spise 5 fiskeoliepiller. Nej, hallo, nej. Jo. Nej, hallo. Ikke sådan noget at sige. Kom nu. Fiskeolie. Gør det for YouTube. Kom nu. Jamen hallo, det er mega klamt. Må jeg gerne sluge dem, eller skal jeg bide? Du skal byde af det. Ej, hallo, se, det der, det kan jeg altså ikke tåle. At bide i fiskeolie. Jeg har prøvet det 2 gange eller 3. Ja. Du skal byde i fiskeoliepiller. Så... Men jeg må gerne spytte ud, jeg skal ikke skue det. Jo, du skal sluge det. Okay, så 2. Og Den det skal skal jeg... sluge 2. Nej, jeg gider heller se. Men jeg skal ikke sluge. Jo, Husum, lige nu. Det skal du gøre. Husum, så får du ikke lov til at være med i min video længere. Kom nu. Du kan gøre det. Du gør det. Du vandt, du gør det. Ja. Husum, du gør det. Jeg spytter det ud, hvis det er alt for klamt. Lad være. Det må du ikke. Jo. Fint nok. Så tager du 10, hvis du skal spytte ud. Han tager 10. Han skal spytte ud. Du må ikke bare gå sådan her. Det må du ikke bare gøre. Du skal sluge den godt, og så må du gerne spytte den ud. Og du tager 10, fordi... Nej. 2 eller 5. 5. Ja. Fordi min mor hun har sagt, det jeg ikke kan tåle, det skal jeg ikke spise i videoerne. Jeg vil bare gerne have 2 i stedet for 5. Jeg har prøvet det rigtig mange gange, hvor jeg troede, man kunne. Ja, okay. Ikke så meget. 2. 2, nej, 3. 1, 2, 3, 4. Så har vi 5 til Husum her fisk. Jeg ved ikke, hvordan armen kan gøre det. Altså, jeg skal spise den derovre. Nej, kom nu bare spise Okay, den. så gør det. Nej, ja. Det jeg siger, når du spytte den ud. Du skal tyk, og så spytte. Kom så. Jeg tykker, men jeg må kun tykke indtil 2 gange. Ja. Indtil jeg tæller til 5, så må du spytte den ud. Nej, se. Jo, 5, bare 2. Hallo, jeg kan ikke tåle det her. 5. Hallo, kom Jeg nu. trækker mig. Nej, det er sundt for helvede. Fiskeolie, nej. Jo, det er sundt. Det er det klammeste dyr i hele verden. Fisk? Ja, Men det er sundt. jeg gør det kun i 2 sekunder. Nej, hallo. Ikke 5. Så får du ikke lov til at være med i videoen. Jeg er ligeglad. Hvad? Jeg er ligeglad. Okay, så kom nu. 2 sekunder, okay. Jeg Eller gør bare tyk, og så er du færdig. Ja.
Vi gør det alle på en gang. Kom så. Bare 3, Bare 2. sådan her, se. Og så spytter jeg det. Nej. Og så spytter du ud. Okay. Nej, vi er ikke færdige. Og jeg skynder mig seriøst. Og Ja, kom nu. 3, 2, 1. Du mangler de 2 sluge. Kom så. Hvad med den ene? Du mangler den ikke. Den er blevet bist. Nej. Jo. Jeg kunne ikke høre det. Kom så. Se den ikke. Se. Drik dit mælk. Ja, han tabte. Det skal klart ud. Ja. Tak fordi I så med. Husk at smide et like og abonnere på min kanal. Det vil jeg blive meget glad for. Så ja, hej.